2, 1, kom nu, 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 kom nu. Helt ud, helt ud, helt ud, frem, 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 frem. Bliv ved, bliv ved. Okay, Jonas, go, forbi, forbi. Der sikrer den oppe, der kører videre. Hvor er de lige frem? Ned, drenge. Tag granaten. Hvor er de? Hvor er lige frem, til højre eller venstre? Hvad? Okay. Simon! Dæk! Simon! Kan jeg videre, kan jeg komme derop? Lige om lidt! Kom, Andreas! Kom! Løb ned, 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 ned. Jeg dækker, jeg dækker. Go, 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 go. Jeg har gode sko. Gunnar, hvad skal vi fordele os? Simon? Okay. Andreas, ja. Du prøver på at komme herinde i hjørnet, hvor jeg står og skyder, hvad det er, du kan se, stille og roligt. Okay? Pas på. Der er den revne der, de kan komme lige foran dig. Andreas, der er der. Det skal du holde med. Jeg bærer mig rundt her bag i her. Andreas, det er fanget her. Det er derfor, du skulle stå her. Ja. Okay, så bytter vi plads, okay? Sådan der, lige præcis. Sådan der, B. Simon, der er en bag højen lige frem. Med bånd. Andreas, jeg går bag dig. Ja, der er du der, der er du der. Vi rykker, dækker. Fyld her, drenge. Hvem har bagfra? Ikke nogen. Ryk, Simon! Simon? Simon? Simon, er der frit ned langs teglene til venstre? Ja. Hvor mange er ja, helt ned, baby! Vi er op!
Hvorfor kan jeg nu ikke komme ned der? Kan I se dem, Simon? Hvor er de hen? Hvor er de? Lige foran ned. Ja, lukker der nu! Go! Hvor er han? Uden bånd! Er død! Hvad sker der? Thank you.